Hej, har du husket at gå ind på min hjemmeside og downloade mit første kapitel af min online e-bog, som er på 7 sider samlet. Og der giver jeg nogle gode fif til, hvordan du kan undgå at få løbeskader, og hvordan du kan blive hurtigere og stærkere løber generelt. Og derudover, så har jeg også udviklet den her bog samlet. Og den er altså, hold nu helt fast, den er på 294 sider, hvor at der vil være alt omkring løbeteknik, der vil være alt omkring, hvordan du bliver bedre, hurtigere og stærkere løber samlet set, og hvordan du undgår at få løbeskader, så er der faktisk skadeforebyggende øvelse med i bogen også. Men gå nu ind, og så download min gratis e-bog, første kapitel, som hopper op på min hjemmeside forsiden, og så kan jeg love dig for, at du allerede har taget det første skridt til en sundere, aktivere livsstil i forhold til løb. Ha' det nu rigtig godt, og så ønsker jeg en fantastisk tirsdag. Hej.